Hvis du spørger hvorfor. Mine hænder, de ryster. Hvis du spørger hvorfor. Jeg løber væk som en snottet kryster. Så er det ikke sikkert du får noget svar. Så kan det godt være jeg allerede er gået. Så kan det godt være jeg allerede er flået. Så kan det godt være at du allerede er flået. Hvordan går det nu? Hvordan går det med dig? Dine øjne flakker. Sådan tæller du så ud af dit år. Og der er tavse skrig i den tavse korridor. Så ud af dit hår. Og der er tavse skrig i den tavse korridor. Hvis du spørger hvorfor. Ja, som jeg er. Hvis du spørger hvorfor. Jeg gør som jeg gør. Ser du nætterne kommer så pludselig nu. Alt opløses og samles i samme nu. Og vi famler vel sammen i samme stue. Finder ben, finder dig, finder mig. Hvordan går det du? Hvordan går det med dig? Dine øjne flakker, sådan tæller drysser ud af dit hår. Og der er tavse skrig i den tavse korridor. Hvordan går det du? Hvordan går det med dig? Dine øjne flakker, sådan tæller du så ud af dit hår. Og der er tavse skrig i den tavse korridor.